Det er den korteste dag i 2022 i dag, så vi skal sent op og tidlig i seng, kan man næsten tro. Ja. Men I har været i gang nu snart i en hel byrådsperiode, ja. Og det er den første, det første år i den nuværende byrådsperiode. Ja. Hvordan, der kommer der sådan lidt måske journalistisk standardspørgsmål, kan du sætte nogle ord på det første år? Det kan jeg helt sikkert. Allerførst har jeg lyst til at vende tilbage til, at det er årets korteste dag, og dermed jo også årets mørkeste døgn. Så vi er på vej mod lysere tider, og vi håber virkelig alle sammen, at det bliver lysere tider, både i årets bogstaveligste forstand, men også i overført betydning. For der er sådan set nok af dårligdom derude at følge med i for tiden. Vi er jo alle sammen dybt frustreret over, og har utrolig svært ved at ske, hvad der sker om ørerne på os. Jeg tænker selvfølgelig på krigen i Ukraine og den voldsomme ageren, som Rusland de begår imod Ukraine. Så tilbage til det, du spurgte om. Det var, om jeg kunne sætte nogle ord på det, på det første år i den nye byrådsperiode. Det kan jeg bestemt. Og det er da langt overvejende positive år. Det er jo altid spændende, når man starter op i en ny byrådsperiode. Og komme til at, hvad skal man sige, føle hinanden lidt på tænderne og se, om man kan få et fornuftigt og godt samarbejde med hinanden. Det har vi haft tradition for, det havde vi i forrige periode et fantastisk godt samarbejde, og det fortsætter heldigvis her i den kommende periode, sådan set i hvert fald ud indtil videre. Så vi har et rigtig fornuftigt samarbejde med hinanden, og har da også i fuld enighed truffet langt de fleste af de beslutninger, der er truffet. Herunder eksempelvis budgettet, hvor det er rigtig vigtigt, at det er samme byråd, det er under alle omstændigheder vigtigt. Det er ikke mindre vigtigt nu, end det er, har været tidligere på grund af, at vi står i, og at vi er klemt på økonomien, som alle danske kommuner er. De, der følger lidt med, kan jo se, at flere kommuner kommer til at skal genåbne deres budgetter for 2023, straks efter nytår, for at komme i mål med et plusresultat i 2023. Den situation er vi heldigvis ikke i. Vi har indtil videre, det håber jeg også, at vi fortsat har en rigtig sund og fornuftig økonomi, kommer ud af 2022 og holder det budget, som vi også har lagt. Vi får et godt udgangspunkt fra starten af 2023. Hvordan det så ser ud fremadrettet, der kan der godt være lidt betænkeligt med de ting, der er sat i spil lige nu, hvor man mener, at kommuner de kan spare 3 milliarder ved at omlægge hele jobcenterområdet. Og næsten lige så mange penge ved at frisætte kommunerne på alle andre områder, altså skoler, ældrepleje osv., altså hvor man vil fjerne alle regler, så kommunerne kan få større selvstyre på området. Det synes jeg, det er en rigtig god idé. Det, der bekymrer mig bare, det er, hvis man har en forestilling om, at man kan så lige indkassere 2,5-3 milliarder kroner ved kommunerne ved de besparelser, det så kan give, at vi frisætter, og dermed måske får lidt mindre krav til dokumentation og andre ting. Det kan godt være, det er der lidt utryg ved, men det må vi se, hvordan det lander. Men i hvert fald så er der en forventning om, at vi også i de kommende år, der vil økonomien blive presset. Og det vil den blandt andet også på baggrund af det, jeg startede med at sige, netop krig i Europa, som har gjort, at man nu skal øge forsvarsbudgetterne med, jeg tror det er 18 milliarder kroner om året, og det er jo altså 18 milliarder, der ikke kan bruges på service ude i kommunerne. Men det budget, som I har arbejdet med i 2022, det er jo fra den tidligere byrådsperiode, så det I har ligesom magten over at gennemføre, det er det budget, fordi I lavede sidst på sommeren først, i de første dage af efteråret. Ja. Og det er, der tog I nogle specielle ting i brug omkring 2023 budgettet. I lagde nogle, hvad skal jeg sige, buffer ind, eller nogle støddæmpere ind. Er det det, der gør, at I ikke skal til at lave om på 2023 budgettet? De der støddæmper, dem vil jeg meget gerne, du kunne sætte lidt flere ord på, for jeg kan bare genkende, at vi har støddæmper i vores budget på den måde. Altså, hvor vi har lagt luft i budgettet, så? Ja, vi kan sige, at vi har lagt et budget, som... jamen altså, vi stod over for, da vi skulle lægge budget for 2023, der stod vi over for at skulle lave nogle sådan relativt voldsomme besparelser. Og det har vi gjort ved at reducere på en lang række områder. Ja. Og blandt andet på beskæftigelsesområdet. Vi har jo i Ringkøbing Kommune heldigvis en tårnhøj beskæftigelse, og helt nede lige nu på 1,4% arbejdsløshed, og det er jo det samme som ingenting. Så det har jo gjort også, at vi har kunnet spare på det område. Det har også gjort, at der har været en del af de forskellige tiltag, vi har haft i gang, for netop at få de her mennesker ud på arbejdsmarkedet, som er
er rigtig godt, både for vores virksomheder, men jo også for den enkelte, som får arbejde, frem for ikke at have noget at stå op til om morgenen. Så der har vi kunne fundet en stor del af pengene faktisk på beskæftigelsesudvalgsområdet, men der er også andre områder, der måtte holde for. Det har stort set alle områder. Så vi var igennem en relativt hæftig spareøvelse, ja. Og er i gang med den for at være sikker på, at pengene bliver sparet i 23. Ja, men den er man selvfølgelig i gang med at implementere. Men når vi vedtager sådan en besparelse som dem, så er vi selvfølgelig godt bevidste om, at den fulde besparelse, den kommer ikke fra starten af 2023. Den kommer måske hen i 2023. Så det er der ligesom taget forbehold for også i de budget, der er lagt. Der er så sket så mange andre ting også, det er, at inflationen har jo været så kraftigt stigende, og også steget mere end det, man forudså, dengang kommunernes økonomi blev fastlagt i et samarbejde mellem kommunernes landsforening og regeringen. Og det lyder som om lige nu, at vi faktisk ikke bliver kompenseret. Det gør vi, det har vi altid gjort før. Det har været normalt, at kommunerne bliver kompenseret for den stigende inflation. Det kunne godt tyde på, at det bliver vi kun delvis, så det vil selvfølgelig også være med til at trykke økonomien, også i 2023. Så der er der nogle uforudsete lige nu. Det kan også dreje sig om kompensation til de ukrainske flygtninge, der er kommet hertil. Der får jo noget fra staten. Vi er ikke nødvendigvis fulddækning, som vi ellers havde forventet, at vi gjorde. Men vi får noget, det gør vi. Ja. Og der har jo også været... Corona har ikke fyldt så meget i 22, men dog har den fyldt noget, og der har vi også forventninger om, at vi bliver kompenseret for de udgifter, vi har haft i forbindelse med det. Det blev jo både i 20 og 21, men det er vi også spændt på, at vi bliver i 22. Men i hvert fald ingen tvivl om, at der bliver knaphed på ressourcerne. Ja. Men når man så vil frisætte kommunerne, det som den nuværende regering siger, at I skal ikke have... så mange regler, og vi skal ikke rette efter så mange regler mere. Ja. Så bliver det jo spændende at se, hvor det er, man vil slappe af på i reglerne. Men en ting, der står fast, det er jo jobcentrene. Dem vil de jo formentlig lukke helt, eller i hvert fald omlægge til noget andet. Men det betyder jo også, at mange stillinger skal frisættes. Ja. Udover dem, vi har allerede sparet. Ja, lad os nu se, hvad der skal ske. Det er jeg også lidt spændt på. Ja. Man bruger begrebet, at man skal til jobcentrene, de skal lukkes, og det synes jeg er en kæmpe stor fejl, at man gør det. Det er jo ikke sådan, at de her opgaver i forhold til at få de ledige og dem, der er svært, dem, der står på kanten af arbejdsmarkedet, der er jo stadigvæk skal gøres en indsats over for dem. Så man kan jo ikke bare lukke jobcentrene, så det er faktisk ked af, at man har brugt det. Man kan sige, at i stedet for, at vi har ønsket om at omlægge på de og de områder, og komme med gode forslag til, hvordan man skal det, men lukke jobcentrene, det kommer ikke på tale. Nej, man kan jo sige... Og det ligger jo stadigvæk også i oplæg, at det er kommuner, der fortsat skal have den opgave. Ja. Så derfor så bliver der ikke tale om at lukke jobcentrene, det har svært ved at se på mig. Ja, fordi jobcentrene har jo blandt andet været med til at få... ledigheden ned, når du tænker på, hvor mange der er kommet i fleksjob, for eksempel. Det har det helt sikkert. Og det har jo været jobcenternes succes, at man har haft en fremgang i... Jamen, det har det bestemt. Men samtidig med nu, vil sige, det man også er blevet hjulpen af, også i jobcenterne, det er, at der har været så stor efterspørgsel efter arbejdskraft, at vi har været underforsynet med medarbejdere. Og i sådan en tid, hvor man er det, så er det selvfølgelig også nemmere at finde pladsen til dem, der nu gerne skal ud og gøre en indsats derude. En lille god historie, jeg har lyst til at bare lige være sikker på. Lemmeren lige, det er, at nu er der kommet en del ukrainer til det område, som vi også talte om på et øjeblik siden. Godt og vel 400. 200 af dem, de er arbejdsmarkedsparate ukrainer. 150 af dem, eller 75%, de har job, og det synes jeg er en fantastisk historie. Og det spiller op til det næste, vi også kunne tale om, netop det, at regeringen forudsætter jo, at man for det første kan spare 3 milliarder. Det betyder så, at hvis man omsætter det til Ringkøbing Skjern, så er det 30 millioner kroner, I skal stå til at skulle spare. Og så siger man så også i regeringsgrundlaget, at der vil blive mangel på pædagoger og socioassistenter, og det er... Hvis man regner det ud, hvad vil det 1% af det? Det er jo 140 pædagoger, og det er 160 socioassistenter. Ringkøbing Skjern Kommune står til at mangle. Ja. Men så skal vi have nogle flere ukrainere i gang.
Jamen, det skal vi jo, og det løser nok ikke alene, fordi der er ingen tvivl om, at den der, det tema, der hedder mangel på arbejdskraft, når vi kigger fremad, det skal vi tage meget, meget alvorligt. Det skal vi både af hensyn til vores, til de kommunale opgaver, vi gerne vil have løst, men vi skal altså også for de ting, der skal laves ude på Vestas, nede på Roni og på Arla og hvor det nu er. Ja, turistbranchen. Hvor er det turistbranchen, ja. Hele fødevarebranchen, altså der kommer der også til at mangle hænder, eller der mangler hænder. Så det bliver da bestemt en kæmpe opgave at få det løst. Og jeg tror da sagtens, vi kan, vi skal forvente, at vi kommer i en situation, hvor det ikke er politikernes vilje til et serviceniveau, vi kan opretholde, men det er antallet af hænder, det er antallet af medarbejdere, der kommer til at afgøre, hvad er det for en service, vi kan levere derude. Derfor kan jeg godt se for mig, at der kan opstå en situation, hvor vi kommer til at skal bede civilsamfundet om at gøre en større indsats i forhold til mange af de opgaver, som kommunen løser i dag. At, ikke at civilsamfundet kan løse alt og skal løse alt, men det kunne sagtens blive billedet, og det er også det, der er billedet nogle steder. Der, så hårdt har vi ikke været ramt endnu. Vi har vakante stillinger, men ikke så alvorligt igen. Men vi har vakante stillinger. Men der er nogle kommuner, som er langt mere presset, end vi er på det. De skal nok komme til os også, er jeg bange for. Og så kan man sige, at hele det der spil der, der kan du heller ikke nytte noget, at det så er det offentlige, der støvsuger hele det marked, der er for hænder. Fordi så der er hænder til de produktionsvirksomheder, som jeg nævnte før. Vi skal lige huske, hvor pengene de egentlig kommer fra i sidste ende. Der skal være nogen til at finansiere det her velfærdssamfund. Så derfor er det jo bestemt også vigtigt, at nogle af de her medarbejdere, de også kommer ud og er i industrien, ja, og det er produktion. Det lægger så også et pres på, at man effektiviserer den offentlige sektor. Det gør det så afgjort. Og for den sags skyld også den private. Ja. Automatisere og digitalisere og robotter og hvad der nu er af muligheder. Ja. Men hvis vi så ser på, hvor er der store investeringer i Ringkøbing Skjern Kommune, så snakker vi vel om et skolebyggeri i Skjern. Vi taler om et aflastningscenter for ældre, rettere sagt for folk, der bliver udskrevet fra sygehus, ja, og skal have pasning den, ja, første tid efter. Det er jo store investeringer, vi skal, ja, men det er skal til at løfte. Ja, det er det bestemt. Og et nyt køkken for ja, ældre med. Ja. Ja, og et par nye børn her, og lidt vejanlæg og infrastrukturprojekter, ja, af andre karakterer. Ja. Så der er der stor investeringsbehov. Det er der helt sikkert. Det er der både for, det er der alene for at vedligeholde den bygningskapital, den vejkapital, vi har, så skal der bruges mange millioner hver eneste år. Så foreslog Ældrerådet her forleden dag, at man kunne lade private bygge et, ja, aflastningscenter, ja, og så leje sig ind, ja, ligesom man gør på politigårde og i retsbygninger rundt, ja, omkring i landet. Er det en vej frem, tror du? Nej, det er ingen vej frem. Det hjælper ingenting. Og det så jeg også, en artikel, som kredsede omkring det her. Altså, vi kan godt, og det vil vi også komme til at gøre i enkelte tilfælde, men det hjælper bare ikke på vores økonomi at gøre det på den måde, fordi vi skal stadigvæk ud med pengene. Hvis vi skal have et byggeri til, lad os bare arbejde i halvrundetallet, siger 50 millioner. Hvis vi så får en par værd til at bygge det for os, så vil vi skal deponere det samme beløb. Det skal vi tage ud af vores kassebeholdning og fastlåse et andet sted. Så det kræver, altså, det er jo ligesom, selvom det er en par værd, der nu løser opgaven for os, så er det, som byggeriet koster, altså det indskrænker vi også vores rådrum, kan vi sige. Ja. Ja. Så det er hip som hop? Så det er for mig hip som hop, og derfor, ja, tænker jeg, at det er det sundeste og det bedste, det er, at vi tager pengene op af kassen. Ja. Der kan så være nogle andre ting, måske fra tid til anden, der kan gøre, at i, ja, nogle situationer, så kan det være smartere at lege end at være i. Nu er man så begyndt at investere lidt i skolestrukturen i Skjern Tarm, fordi, ja, ja, man går ind og begynder at renovere, ja, Lønborgskolen, ja, sådan at man kan flytte Skjernårskolen, ja, til Lønborgskolen i Tarm. Ja. Så er man jo i gang, men hvad kommer først? Skolebyggeriet eller aflastningscenteret? Jamen altså, det kan man læse direkte ud af budgettet, hvad det er, der kommer først, fordi det er jo skolebyggeriet. Skolebyggeriet, det starter nu her. Man er jo i gang jo. Og forventer at afslutte det i, jeg tror det er i 27 eller 28. Og når så det er gjort, så forventer jeg faktisk i den sidste del af den periode, og kan starte op med byggeriet af aflastningspladserne, så de også er klar i 28. Kommer aflastningspladserne, ja, til også at hænge sammen med det nye nærhospital? Det kan vi slet ikke sige noget om endnu, men om det gør det. Men
Jeg tvivler nok lidt på det, men, men det er, vi er så langt i den proces nu, så vi ved det præcist. Er det fordi, at man ikke rigtig ved, hvad et nærhospital skal indeholde? Jamen det er jo det, der diskuteres, og det diskuteres også, hvor skal den ligge henne, og giver det overhovedet mening at have aflasten sammen med et kommende nærhospital. Og, så der er bare så mange ting i spil endnu. Men vi nærmer os, altså vi holder jævne møder nu omkring det med regionen, så det får vi da landet på et tidspunkt her i første halvdel af det kommende år. Nu må vi se, hvad den nye regering den siger, hvad den nye sundhedsminister mener, det skal ske her. Det kan være, det kan også være, at man lige trykker på en pauseknap og siger, at nu skal det lige vente et års tid, indtil man ser på, hvad der ellers skal ske. Det er ikke noget, jeg har hørt noget om, men alt står sådan lidt åbent lige nu. Ja, der er jo også nogle store problemer med de der såkaldte supersygehuse, kan man sige. I hvert fald ikke måske i vores område, men så andre steder, hvor der er forsinkelser og fordyrelser. Det er det der. Det har det der også været i vores område, men nu er vi så i mål jo, og har huset til at stå. Så nu handler det nok mere om det, vi talte om før, også med at få ansat de nødvendige antal hænder. Så der er den arbejdskraft, der skal bruges for, at man kan drive det, ligesom man gerne vil. Men når vi nu er ved store investeringer, så har vi jo stadigvæk den svævende 2+1 vejen imellem Ringkøbing og Herning. Ja. Hvor er vi henne? Det er der sådan set også lidt spændt på, men indtil videre, så lytter man sådan set til, at det kører efter planen, efter den plan, der er lagt. Jeg får besøg af den nye transportminister, trafikminister her i den kommende uge, og hvor det er selvfølgelig en af de ting, at jeg vil drøfte med ham og ud over statstilskud til Midtjyllands Lufthavn og til andre vejprojekter, som vi også trænger til at få gjort noget ved. Jeg har en forhåbning om, at det køres til bogen. Jeg har da været sådan lidt usikker på, om man nu kunne finde på også og strække det lidt, både fordi, at det er dyrt at lave entreprenørarbejde lige nu, men jo også fordi, at der bruges der penge andre steder fra. Mm. Og igen, så tænker jeg forsvar og andre ting, som kunne gøre, at man måske godt kunne finde på at trække det her lidt. Det er ikke det, vi håber på, og det er heller ikke de signaler, vi får, men nu må vi se, hvordan det lander. Ja. Nu nævner du selv Midtjyllands Lufthavn, eller Karup Lufthavn. Og de har jo fået en stor pose penge af to omgange her fra Ringkøbing Skjern Kommune. Ja, dels det ordinære tilskud, og så det ekstraordinære tilskud. Det har de ikke, nej. De har fået én gang tilskud i 2022. Ja. Og det er jo de der små 439.000. Ja, cirka 400.000 her for nylig. Ja. Ja. Så det er ikke en ekstraordinær tilskud, de har fået i år. Det er penge, der fra længst har været bevilget, som så er kommet ud i talen. Ja. Men der er ikke fuld politisk enighed om det? Nej, det er der ikke, nej. Nej, det er der. Hvad tror du, man får de penge tilbage, hvis der aldrig kommer en flyver i luften fra Karup? Nej, det gør vi formentlig ikke. Det kan jeg godt ikke vide noget om nu. Det skulle være heldigt for så. Det kommer jo an på, at vi kan. Der er jo andre aktiviteter i Midtjyllands Lufthavn end lige ruten til København, Karup, og så det er nogle forsvarsaktiviteter. Altså hvad den bygning kan. Hvem der kan anvende den, og hvad vi kan få hjem på den eventuelt, det tør jeg slet ikke at byde på. Men, så lige hvordan det regnestykke, det kan vi lige sige, det er ikke gjort op endnu. Så har jeg stadigvæk en forhåbning om, at der fortsat vil være flyvning fra Midtjyllands Lufthavn, og tror faktisk også lidt på det. Men altså, der er ingenting, der er sikkert endnu. Men, og så har jeg for nylig i Dagbladet, der sat det konservative også Stauning Lufthavn i spil. Hvad mener du om det? Ja, det gjorde det jo nok jo. Jamen, hvad mener jeg om det? Jamen, altså på Stavn Lufthavn, der opereres der med en eller anden form for nye aktiviteter. Hvorvidt vi kommer i hus med det ved vi i løbet af sådan en relativt kort tid. Og indtil der kan jeg jo sådan det der sige mere om Stavn Lufthavn. Altså, der skal ske et eller andet på Stavn Lufthavn, og hvis ikke det lykkes at trække nogle nye aktiviteter til, jamen, så kunne den da godt blive nedgraderet til en flyveplads i stedet for en lufthavn. Og så er det lige pludselig nogle helt andre regelsæt, der gælder, og så er det anderledes at drive det. Men jeg håber, det er faktisk, at vi får nogle nye aktiviteter til lufthavnen, som gør, at den kan bestå. Ja. Ja. I forleden havde Dagbladet en grundig og godt research, som vil jeg sige, artikel om egenbetaling for transport fra hjem til aflastningscenter. Og det viser sig så i avisens grundige gennemgang, at det vil koste ca. 7.000 kroner for en ældre at blive kørt nogle få kilometer fra hjemmet og så til aflastning. De penge kan man ikke finde i det her budget. Man kan ikke finde det i 23-budgettet, men først i 24 måske. Er det ikke langt
lang tid jo, at have sådan et problem? Jo, det kan man godt sige. Hvor gerne vi end vil som kommune løse alverdens problemer, så kan vi bare løse alle alverdens problemer. Og det her det er en af dem, som vi bare lige kan løse. Det her det bruger jeg også, det er også begrundet i noget lovstof. Jeg synes jo, det ser mærkeligt, men lidt mærkeligt, at når en borger skal transporteres til et sygehus i Herning eksempelvis, eller Gødstrup, at så er der fri transport. Men, når det er i den forbindelse, som der taler om her, så er det lige pludselig borgeren selv, der skal betale for transporten. Det virker for mig fuldstændig håbløst. Og det håber jeg på, at vi kan finde en opblødning på i løbet af... altså det er lovgivende, vi skal have fat i her, for at få set på det. Ja. For det skulle da gerne være sådan, at uanset en borger skal behandles i det ene eller andet system, at så er det de samme. At når så der er brug for, at en borger skal transporteres liggende, at der så er de samme regelsæt og den samme, jeg vil sige, de er jo samme økonomiske forudsætninger, der bør være gældende, uanset om det er den ene eller anden forbindelse. Så kommunen kan ikke gå ind og sige, det vil vi gerne holde hånden under det her? Jamen det kan jeg da faktisk godt være usikker på, om kommunen kan, fordi det er jo, altså den kommunen er sorteret, vil sige, kommunens opgave er jo egentlig først og fremmest at administrere den lovgivning, som der nu kommer oppefra. Og hvis lovgivningen den er, at der kun skal betales for en ældre borger, når de skal, eller for en borger, der skal transporteres liggende, når de skal til et sygehus, det kan vi ældre om på, så kan vi bare sige, at jeg er en fri vilje, det vil vi godt betale alligevel. Ikke nødvendigvis i hvert fald, hvordan det præcis er på det område her, der bliver svaret skyldig. Ja. Men altså, jeg tænker, at det der er løsningen her, det er, at vi bokser med det, og så skal vi arbejde på at få regelsættet ændret, ja. Sådan at når der er den der borger, der skal transporteres i liggende tilstand, altså er vilkårene de samme, uanset om det er kommunen eller regionen eller hvem det er. Ja. Men når man så sidder og læser i de forskellige udvalgets dagsordner, ja. Og jeg så går ind og kigger på erhvervsudvalget, ja. De har jo en kæmpe pose penge, ja. Som de kan selv rute med, eller det er lige overkanten af overdrevet lidt, men her på den sidste dagsorden, ja. Der beslutter de at bevilge 1 million kroner over en 3-årig periode, ja. til en konsulent for Dansk Industri. Ja. Er det ikke flotte med borgernes penge, når man så tager 7.000 kroner for at køre en ældre? Til aflastning. Nu er det ikke også, der tager 7.000 kroner for at flytte nogen. Nej, det er godt klart, det er faldet. Så det er et andet system, ja. Og så det er ikke, jeg går ikke ud fra, at det er en faktorering, der går ind over os på nogen smags måde. Så, så det tænker jeg ikke. Men altså, nu bruger du to udtryk. Det ene, du bruger, det er, hvad var det, du brugte? En kæmpe pose penge, som der ligger i det område der. Nu synes jeg ikke, at den er så kæmpe endda. For i 2014, der vedtog kommunen, at vi skulle have en årlig vækstpulje på 40 millioner kroner. Efterhånden, den rest, der er tilbage, den er vel under 10 nu. Vi har brugt den pulje afskillige gange til at bruge på serviceområderne, som du selv efterspørger. Så det har vi gjort i mange omgange. Og det er rigtigt, så nu her, så er der kommet et projekt, som vi synes i erhvervsklima og IK er Erhvervsklima- og Arbejdsudvalget, som vi synes giver rigtig god mening, og det er, at der bliver ansat, eller nej, det er ikke os, der ansætter, vi er med til at betale en ordning, hvor der er en medarbejder fra et projekt, der hedder MATE, et projekt, som mange af vores virksomheder de har haft stor glæde af, og det MATE handler om, det er det hele digitaliseringen, og der har vi nede på InnoVest, der har vi det, der hedder Digital Twins, DTL, i samarbejde med Aarhus Universitet, hvor vi også, som også handler om det digitale. Og derfor har vi fundet, at det giver rigtig, rigtig god mening, at den medarbejder skal sidde der, for at vi kan få større udbytte ud af den medarbejder, end vi ellers ville have fået. For alternativet, det er bare, at vedkommende skulle sidde i Aarhus eller et andet sted. Så det gør vi selvfølgelig kun, fordi at, jeg tror, det var det ene udvalg, der nikkede til det. Det gør vi selvfølgelig kun, fordi vi tror på, at det er en rigtig, rigtig god idé. Og så skal vi jo i min verden, så skal vi altid bare lige huske, hvor det er. Nej, jeg kan gerne starte et andet sted. Jeg har den glæde at besøge en del virksomheder i den rolle, jeg har. Og det er simpelthen fantastisk at komme ud og se de virksomheder, se hvad der foregår derude. Senest så var jeg på et virksomhedsbesøg i går morges, en virksomhed i Hvidebæk, hvor jeg gentager både næse og mund, når jeg kommer ind og ser, hvad foregår der inde bag væggene. Vi har nogle fantastiske, dygtige virksomheder, innovative virksomheder, som udvikler de mest fantastiske produkter og skaber de mest fantastiske og spændende arbejdspladser. Så jeg forstår, at de unge mennesker der står i kø for at komme herud.
at arbejde. Vi skal være bedre til at lukke dørene op ind til de virksomheder, så vi også får fortalt historien om, hvad er det egentlig, der foregår derinde. Men det, så vil jeg gå over i det der med hele finansieringen af for eksempel den der køretur, eller hvad det nu kunne være, den der medarbejder, som vi placerer dernede. Hvor er det, den skal komme fra? Jamen, det er jo netop fra produktion Danmark. Det er jo også erhvervsvirksomheder, der skal levere den økonomi, de skal til, også for vi kan levere den velfærd, som vi gerne vil levere. Så derfor så synes jeg, det er en rigtig, rigtig vigtig prioritering. Så når vi alligevel er i innovationscenteret, så kan vi rykke en etage op eller ned, og så snakke Ringkøbing Skjern Forsyning, som jo har adresse samme sted. Der har du indkaldt til ekstraordinær generalforsamling her den sidste dag i år, så vidt jeg husker. Nej, den er vel overstået. Hvad har vi haft den generalforsamling? Ja, det har vi, ja. Den havde vi, vi havde byrådsmøde i tirsdag den. Åh ja, så lige efter. 17. Ja. Tænker jeg, det var. Nej, den 17. januar, men også den 13. Og tre dage senere, der blev afholdt den generalforsamling. Det byrådet, de gjorde på byrådsmødet, det var, at der udpegede vi et nyt medlem til bestyrelsen, som erstatning for Lennart Kvist, som valgte at trække sig. Og da Lennart Kvist, han så havde formandsposten, så skulle du udpeges en ny formand. Så det byrådet gjorde, det var dels at vælge et nyt bestyrelsesmedlem, og så gav de borgmester med bemyndelse til at holde den generalforsamling og få udpeget den nye formand og næstformand. Og den nye formand kan du så afsløre her, for det er man så ikke så vidende om, i det man har en forestilling om, at først skal generalforsamlingen den 31.12. Det er Jens Jakob Østergaard, der er den formand. Som tidligere var næstformand. Som tidligere var næstformand, ja, og så er det Jens Jensen, som er næstformand. Ja. Ja. Og så er der ro i forsyningen. Jamen, det håber jeg da bestemt, at der i hvert fald bliver. Jeg har fuld tillid til Ringkøbing Skjern Forsyning. Der sidder nogle rigtig dygtige medarbejdere dernede, og nu har jeg selv siddet i bestyrelsen ned i 4 år. Hvad der så er op og ned på det, der så kommer her via en whistleblower-ordning, hvor man kan komme og anmelde noget uden at give sig til kende. Det er der jo, som man jo også ved, det så er det jo nedsat en advokat udredning, hvor man er ved at finde ud af, hvad der er op og ned på det her, og prøve at gå igennem i tonsvis af både det ene og det andet, og indtil videre, så er der altså ingenting, der peger på, at det her til nærmest vis er begået en eneste form for ulovligheder. Og det tror jeg heller ikke på, at der er. Så jeg håber bestemt på, at der kommer ro på, for jeg synes ikke, forsyningen og det så mange medarbejdere, de fortjener det, som de er udsat for lige nu. Det er ubehageligt. Det er meget ubehageligt. Ja. Og så i går, der modtog du så en stor stærk underskrifter i protest mod planlægninger af et kloakværk i Skjern Enge. Ja. Den sag går jo sin gang i planlægning og debatter. Jamen det gør den jo. Ja. Og det er jo sådan, at kommunen og forsyningen er sådan i den daglige drift og ledelse, der er det jo helt adskilt. Det blev kommet en lovgivning for nogle år siden, der sagde, at det skulle man adskille. Det samme kommer til at ske med affaldsområdet derinde så længe. Hvor der også kommer en lovgivning, der siger, at nu skal affaldsdelen, den skal helt fjernes fra den kommunale myndighed. Så forsyningen, det er som sagt selvstændigt aktieselskab, der driver deres forretning. Og det er også som kommune, der ejer forsyningen. Og hvor var det så egentlig, vi kom fra? Det var så det med rensanlæg. Ja. Og forsyningen, de har i flere år drøftet om muligheden for at sammenlægge alle rensanlæg. Der bliver stillet større og større krav til kvaliteten af rensningen af spildevand. Og derfor så vil det være enklere og nemmere at levere den kvalitet, som man gerne, som både skal og gerne vil, fra et stort rensanlæg. Altså det er billigere at investere et sted frem for 3 eller 4 eller 5 steder, hvad det nu skulle være. Alternativt. Og indtil videre så peger det så på Skjern. For at den er på tarmen, for at det skal lade sig gøre og få det til at fungere, eller for at det kan lade sig gøre planlægge for det, det er, at kommunen skal vedtage en forsyningsplan, hvor i der indgår, at rensanlæg kan ligge i tarmen. Og det er næste fase. Og det er sådan en proces, der er gang i nu, og så må vi se, hvordan det hele er. Og der er underskrifterne en af de høringsparter, der er i spillet. Ja. Ja. Det er rigtigt. Der modtog vi så de her knap, jeg vil belære om, det hedder ikke 1100, det er knap 1200. Ja, det blev det. Og
Så det er knap 1200 underskrifter, som ja. Står i en kasse ja. På mit bord derinde, som byrådet selvfølgelig bliver ja. Præsenteret for, og det må, som må indgå i de overvejelser, der er om det frem til om, den, om planlægningen af det her. Ja. Men der er mange store projekter at gå i gang med, og mange brug for mange penge. Hvad ser du som i 2023, hvad ser du som den største arbejdsopgave, den største udfordring for byrådet og for dig? Jamen, hvad ser jeg som den største opgave? Altså, vi er jo i en tid nu, hvor der er mange ting, der er usikre. Og det er vi jo først og fremmest på grund af, at der er krig i Europa, krig i Ukraine. Jamen, alle de ting, der følger der, det er tårnhøje energipriser. Det har det i hvert fald været nogen, ligesom om, at vi kan godt se, at den alternative energi, den har en betydning. Men lige snart det blæser, så falder elpriserne også til det halve. Og når der kommer flere energianlæg op, så tror jeg, vi får stabile energipriser igen. Det var sidespring. Men der er bare mange ting, der er usikre nu. Der skal bruges noget mere økonomi på blandt andet yderlige udgifter til forsvaret. Og så får vi jo altså en periode med de kraftige prisstigninger, vi har haft på det seneste på materialer, men jo også en rente, der har været hæftigt stigende. Det vil jo give, eller har aldrig gjort, en mine efterspørgsel på nybyggeri. Så derfor vil det være nogle fag, som vil få det svært, og hvor der vil... og hvor der også vil, det tænker jeg, det er uundgåeligt, der vil komme fyringer inden for ikke mindst byggefagene, det er en start, tænker jeg. Så der er mange, der er flere spørgsmål, der er svar lige nu på, hvad der kommer til at ske i 2023. Ja. Så det bliver da en udfordring i sig selv at styre os igennem det. Men noget af det, som man måske kan forudse, det er, at der er et stort pres på for at få flere vindmøller op inde på land. Ja. Fordi det er jo det, der hurtigt kan løse manglen på energi. Det er det, ja. Og der har man jo fra centrale kilder været meget opmærksom på, at man lokalt kan udsætte eller imødegå opstilling af vindmøller og solceller. Og der vil man så gøre det lettere at tilsidesætte måske lokale protester. Hvad siger du til det? Jamen, det tror jeg måske, der er både rigtigt og forkert. Det, man gør lettere, det er nok ikke, det er ikke så meget, der imødegår protester. Det er jo egentlig mere det, er mere det regelsæt, der er for, hvor kan der overhovedet stilles de her anlæg op. Det kan være i forhold til miljøet derude, det kan være miljøforholdsfølsomme områder, paragraf 3 områder og sådan flere ting, at der er flere af de begrænsninger, som landskabet giver derude, som man vil ophæve, sådan det kan blive nemmere at sætte de her vindmøller op. Jeg tror ikke nødvendigvis, at det vil stadigvæk være lige så vigtigt for os som kommuner, eller endnu vigtigere for os som kommuner, at få borgerne med på at synes, at det er en god idé. Sørg for at få lavet de rigtige høringer, og at få borgerne involveret i det her. Og det, der også kommer til at ske, det er uomtvisteligt, det er, at der vil blive en mulighed for større medejerskab på de nye projekter, end der har været nu i en årrække. Så der vil komme til at ske nogle forbedringer i forhold til det. Altså dem, der gerne vil købe andel i nogle energiprojekter, det kan være det ene. Det kan også være den direkte udkommer, der er i forhold til kontanter til et lokalt område, som de kan bruge til at investere i spændende ting og sager for. Så der vil komme nogle forbedringer på det område. Ja, for det ser du altså rundt om et af eksemplerne, som bliver draget frem i landsdækkende medier, det er Hvide Sande, hvor man har tre vindmøller omtrent inde midt i byen, og er lykkelig for dem, og det giver billige varmeregninger. Ja. Ja. Så det er måske den der vej, man skal frem. Jamen det er helt sikkert den vej, man skal frem, og det er så en model derude. Der kan være mange andre modeller. Troldhed-modellen er der også. Det kan være troldhed-modellen, det kan jo også være, vi har jo også altså det handler om nu, det er jo vindenergi, det er solenergi, nej det er vindenergi, ja det er vindenergi, og det er solenergi, ja solceller. Derudover så er der også meget snak om det begreb, der hedder power to x, eller hvor man skal omdanne noget af den her energi til en anden brændselsform, nemlig brint, og videre til ammoniak, eller nogle andre brændstoffer. Og i forbindelse med det, jamen, der tænker jeg da også på et eller andet tidspunkt, at vi også vil blive interessante for det, og hvor der er nogen, der ønsker at etablere sådan en anlæg i vores kommune. Så giver det måske nogle helt andre muligheder. Der er spildvarme og andre ting i forbindelse med sådan noget, som så kan anvendes i et fjernvarmeværk. Så der er mange ting i spil lige nu. Det er der. Men har Holstebro ikke været sat sig på det power to x, altså brintproduktion,
Der ligger jo en plan for, at man vil bygge et kæmpe brintværk op i Dumlund. Ja, det gør der. Ja. Så tager de jo strømmen og bruger til det. Du mener, der godt kan være plads til en rekommenskærm? Det mener jeg, der kan, ja. Det kan jo give nogle masser af arbejdspladser. Ja, det kan det også. Det kan det også. Ja, bestemt kan det det. Ja. Og vi kan blive endnu mere selvforsynende. Jamen, det kan vi også. Det tror jeg også kommer til at ske, ja. Det tror jeg, det er helt sikker på, det gør. Ja. Så der er både udfordringer og muligheder i 2023? Jamen, jeg tænker, at vi er der, at... Altså, vi har da vendt lidt rundt på det, når det handler om alternativ energi, fordi vi havde valg til kommunerne sidste år i november, og det er så lov til en godt og vel. Og der tror jeg, at egentlig stort set alle partier, de dengang sagde, eller næsten alle byrådsmedlemmer sagde, eller byrådskandidater, de sagde forud for valget, at vi har taget vores andel, vi kan ikke have flere soltæller, vi kan ikke have flere vindmølleanlæg. Nu er det så bare sket rigtig meget på meget, meget kort tid. Krig i Europa, Putin, der lukker for gasforsyninger, og alle de ting, der ligger der, som gør, at det her, vi er bare klar over, vi er bevidste om, at vi skal gøre os uafhængige af de gasleverancer, vi får nu fra Rusland af, og så derfor så skal den her, det skal speedes op. Så derfor tror jeg, at alle er et andet sted i dag, det var dengang, og det er der rigtig god grund til også at være. Ja, plus det er så også vedtaget, at vi skal reducere vores CO2-udledning med 70%. Så der er mange ting i spil, og man jo også fra regeringen og Folketingets side har sagt, at vi skal udbygge produktion af strøm fra vindmøller med 400 gange 400%, altså 4 gange mere end det er nu. Og på solcelleanlæg skal vi tidoble produktionen. Så det i sig selv, det sætter sig selvfølgelig også nogle krav til, at vi... Men der er jo en tendens til, at det er så herovre i Vestjylland, at man skal rejse vindmøllerne, og så holder man vindmøllefri i Nordsjælland og omliggende sogne. Jamen, det er rigtigt. Så vi må kunne stille nogle krav om, at vi også får arbejdspladser, der hører til, der kan forbruge den el. Ja. Jamen, altså to ting i det. Der er ingen tvivl om, at der vil komme mere pres på de kommuner, du nævner, som ikke før tager deres andel om, at de også skal tage deres andel. Men til enhver tid, så vil vi have større produktion forholdsmæssigt her, eller ude langt fra vestkysten, i Nordsjælland, eller på Fyn eller andre steder. Og det er jo simpelthen fordi, at vi bor så tæt på vestkysten, som vi gør det her, det blæser. Så derfor giver det god mening. Det giver ekstra den her god mening at sætte møller op her, end det gør de steder, hvor det er mere vindstille, end det er her. Og så kan vi sige, med det nye, med alt det nye, der sker, så skulle vi bare gerne kunne se, så skulle vi gerne kunne se mulighederne i stedet for begrænsninger i det her. Og det tror jeg også på, der kommer. Altså der er allerede, som jeg nævnte før, så er der kommet mere fokus på det der med medejerskab og større afkast til lokalområderne. Ja. Så jeg tror egentlig, at det betyder, uanset hvad vi gør, så betyder det jo ikke, at alle synes, det er en god idé. Der kommer vi aldrig til, men jeg håber, at der er flere, der synes, det end der er derfor. Men så lige kan jeg ikke lade være med at spørge dig ad, fordi nu er du venstremand. Og Venstre er jo havnet i en regering sammen med Socialdemokratiet. Men sådan en har du sådan set siddet og fiflet med i, hvad er det, tredje byrådsperiode nu her? Har du været lidt konsulent for Ellemann og sagt, at det kan han roligt gøre, det der? Nej, det vil jeg gerne sige, det har I ikke. Jeg har sådan set valgt at blande mig fuldstændig, totalt alleredes udenom, fordi at af flere årsager, altså dels så tænker jeg ikke, at man kan sammenligne det kommunalpolitiske med det landpolitiske. Så ligesom om landpolitisk, der har man så lidt mere behov for at udskille sig og til enhver tid fortælle lidt om, hvad det er, man selv er god til, hvad de andre de er dårlige til. Det bruger vi ikke meget energi på her. Fordi det, der skal til for, at man kan få det til at fungere, det er gode relationer. Og så er det selvfølgelig, at man virkelig også... Ja, det er gode relationer, det er en ting, og det andet, det er, at man ikke føler det behov for... og statuere, hvem skal nu have æren for det der eller hent, altså at... og så er man selvfølgelig også villig til at betale pris, men det koster jo at bevæge sig ind mod midten og bøje enderne sammen for at nå sammen, nå til enighed om et eller andet, jo. Der må man jo afgive lidt, uanset om man er det store eller det lille parti. Og hvis man virkelig kan det, så tror jeg også på, at det kan fungere. Ja. Jeg synes, at resultatet af de regeringsforhandlinger, der er været, og det ser vældig fornuftigt ud, det må jeg da sige. Det har der i hvert fald. Og det var da meget spændt på, hvor stort blot islet der ville være i det. Og det synes jeg, der er til at få øje på. Så derfor synes jeg faktisk, det er ganske fornuftigt. Det er jo klart, det er selvfølgelig altid det er svært det der, fordi altså forud for,
for et valg, der har man jo nogle synspunkter og nogle standpunkter, som man går ud og slås for. Blandt andet fra venstre side, man aldrig nogensinde kom til at gå i regering sammen med Mette Frederiksen som statsminister. Og man var også ude at sige, at den her domundersøgelse, der skulle finde sted i forhold til Mink-sagen osv., at den kunne man ikke overhovedet gå på kompromis med, det skulle bare gennemføres. Så står man nu her og har sagt ja tak til regeringssamarbejde med Mette, og sagt, at den domundersøgelse, der kan vi så også godt bare lade ligge. Jeg tror egentlig, det der fylder mest ved vores medlemmer, Venstres medlemmer, det der fylder mere, end man er gået i regering med Socialdemokratiet, det er, at man har frabedt lige præcis den der domundersøgelse. Men de har også svært ved at se, at man kunne gøre begge dele, både gå i regering med Socialdemokratiet, så samtidig det første, man så gør, det er at puste dommer på, den man nu har sat på bordet, det kan man jo høre. Så det er jo svært valg, der skal tages jo. Og så er det selvfølgelig altid sådan i en valgkamp. Jamen, så går man selvfølgelig efter. Jakob, han gik selvfølgelig efter. Det gjorde vi alle sammen. Gik efter at få det blå flertal. Ja. Og det må vi så bare konstatere, at det fik vi ikke. Og så må man tage bestik af den situation, man nogle gange sidder i. Og så prøve at afgøre, hvad man synes, der er vigtigst der. Men kønt, det ser det ikke nødvendigvis ud. Det anerkender jeg fuldt ud. Ja. Men jeg tror egentlig på, jeg tror og håber på, at ideen den er den rigtige. Ja. Så kom vi rundt om det også. Der kom vi rundt om det også, ja. Ja, nemlig. Det gør vi. Og så vil jeg sige tak for snak, og god jul og godt nytår. Jamen tak og lige måde, og jeg vil også gerne her ønske seere og lytter en rigtig glædelig jul og godt lykke med nytår. Ja.